We are family. Velkommen til livestream. Det er så boys, mand. Det er simpelthen selveste city boys. Ja, og vi har lige skrevet nogle af spørgsmål igennem. Der er virkelig mange, og det er vi utroligt taknemmelige for. Det er så fedt. Der er nogen, der har skrevet helt for en dag siden. Ja. Og så tænker man bare, hvem fanden er det? Det er lækkert. Men det er jo alle vores fans, så det er så lækkert at høre. Mm. Jamen, lad os starte med, med det første spørgsmål. Hej City Boys, er en, der spørger. I skal bare lige vide, vi kan ikke se, hvem der har stillet spørgsmålet. Der står bare for anonyme. Ja. Så hey City Boys, vil spørge om, hvem der fik idéen til at stille op i X-Factor? Det kan jeg egentlig ikke helt huske. Vi var sammen med sådan nogle drenge, kan jeg huske. Og så stod vi og sang for sjovt, ikke? Ja. Og så var der var også nogle piger. Og så var det, så stod vi sådan og sang for sjovt. Og så sagde de bare, hvor kommer der sådan nogle piger hen? Nå ja. Ej, det var sådan Anna og Carla og sådan noget. De kom hen. Ej, I synger så godt og sådan noget. Hvorfor melder I ikke til X-Factor? Så gik vi bare på hinanden sådan. Hvor fanden skulle vi ellers til X-Factor? Ja. Det kunne være her, nice, I kunne nå her langt. Og så var vi bare sådan. Så ja. Ja. Så det var, jeg tror, det var de der vores veninders tanke. Fordi vi havde overhovedet ikke, det var overhovedet ikke planen. Så det var sådan set derfor. Og så meldte vi os til. Og så, det var 2 dage før audition. Ja, præcis. Og så fik vi så en mail et par dage efter, hvor der står, at I skal komme den og den dag. Og så tror vi så. Og det var bare, det var selvstændig beginning. Mm. Nå, er det sjovt at lave musik, og synes I, at børn skal lave musik? Jeg elsker at lave musik. Jeg synes, det er mega sjovt. Lad os starte med, vi elsker at lave musik. Ja. Jeg laver rigtig meget musik til hverdag, og vi synger, og det hele, og det kører bare. Mm. Og så børn skal lave musik, det skal de selvfølgelig også. Det er jo det vigtigste af alt. Vi er jo også selv børn. Så, og bare springe ud i det. Og altså, jeg har så meget respekt for børn, der spiller musik og øver sig hver dag. Ja, så for eksempel nogen i vores klub, der bare, han har ikke noget trommesæt derhjemme, men han er blevet så pissegod til det. Mm. Fordi han bare går ned i klubben og spiller hver dag og sådan noget. Det har jeg virkelig meget respekt for. Så spring ud i det, og hvis I kan høre lidt, I har lidt talent, så kom i gang. Det er for fedt. Ja. Så er der nogen, der spørger, hvor mange år er I? Så siger jeg, at jeg er 34. Nej, jeg er 16. Og jeg er 15, og jeg har fødselsdag den 23. august. Så Anton er lige et par måneder ældre end mig. Jeg er fødselsdag den 29. januar. Ja. Så jeg har næsten lige fødselsdag. Må jeg godt få taget et billede med jer, hvis jeg møder jer? Det må du selvfølgelig godt. Og I skal ikke være generet. I skal bare komme hen og sige, vi vil gerne have et billede. Eller må vi gerne få et billede med jer, så siger vi selvfølgelig så kommer I midten af os, og så tager vi et selfie. Ja. Hvordan er det at have fans? Det er så fedt. Det er så fedt at have fans. Og vi har de bedste. De bedste af dem alle sammen. Og de sødeste. Og de dejligste, og jeg kunne sige så mange ting om dem. Og de sender også fangaver og alt muligt, og det er så crazy. Og folk tager hele vejen fra Jylland og... Det er præcis, sindssygt. Og vi vil gerne give en krammer til dem alle sammen, fordi I bruger så meget tid på alle de der ting, og vi har lyst til at virke. Ja, og folk virkelig. De printer os ud på, på t-shirts, og rammer os ind og får lavet sengetøj og sådan noget. Vi ser med, vi ser det hele. Men det er så fedt. Det er så fedt. Vi bliver så glade, når vi ser det. Vi prøver i hvert fald at se det hele. Jo, elsker jeg vildt meget. Men hvad er den bedste oplevelse i X-Factor, og hvordan er det at arbejde sammen med Blockmar? Jeg tror, den bedste oplevelse, det var der, det vi fik at vide, at vi var i live shows. Ja, det var fandme ikke. Det var fedt. Det var hvor vi sad foran Thomas. På i Ganløse skole, eller noget. Ja. Og så ellers så alle live shows optræderne. At stå og bare sådan, nej, jeg vil bare sige sådan, holdet, altså bag X-Factor, alt det, som I ikke ser. Ja. Det var det fedeste, bare sådan, vi hygger os rigtig. Være sammen med alle dem ude fra DR-byen og Count Sophie og sådan noget. Ja. Og hvordan det er at arbejde med Blackman? Det er en fornøjelse, mand. Det er helt klart den bedste mentor, der findes. Præcis, og vi er så glade for Thomas. Vi kan slet ikke forestille os noget andet. Mm-hmm. Det var jo lidt ham, vi frygtede til at starte. Ja, det var faktisk ham, vi frygtede. Da jeg sagde Blackman. Ja, så ved vi faktisk, vi var sådan lidt bange for ham. Men nu, nu det tror jeg tror faktisk, det er omvendt nu. Han er faktisk lidt bange for os. Ja. Han er lidt under tøflen, når vi skal vælge sange. Ja, ja. Så hver gang, at vi skal vælge sange, så vi troede ikke, det var Blackman, der skulle vælge. Men så er det faktisk os, der kommer med sangene. Ja. Og så vil han gerne have, at det skal være dem. Hmm. Jeg kan godt lide at synge om min klasse. Nej, jeg kan godt lide at synge om min klasse. Men min... Nej, hvad fanden står der? Og min klasse og familie synes, jeg er god, men jeg er bare sceneskræk. Igen, spring ud af det. Ja, det bliver man simpelthen nødt til. Mm. Hvis du virkelig brænder for noget, så bliver du nødt til at springe ud af det. Og tage nogle chancer. Ja. Det er sådan set det. I for seje. Det er vi meget taknemmelige for. Det er I også. Er I vilde med nogen for X-Factor?
Altså, vi er vilde med deres... Vi er vilde med alle. Ja, vi er vilde med alle, vil jeg sige. Alle deltagere er søde, og holdet, og det hele. Vi er vilde med dommerne, vi er vilde med produktionen, vi er vilde med alle. Præcis. Ja. Præcis. Hey, Thor, kan du snakke fransk? Ja, det kan jeg faktisk. Så er det frem. Nu er det. Nu er jeg er jo halv belgier. Men, så tror jeg faktisk, jeg skulle snakke belgisk, men det er faktisk fransk, han snakker. Jeg er fra, og Belgien, der snakker man fransk, så jeg kan lige... Nu fyrer du strof. Bonjour pour tous et pour la famille en Belgique. Ben oui, c'est moi Thor ici, oui je parle français, comme d'habitude. Au revoir. Sådan. Det var en altså god til. Jeg kan også. On te pire en chevere, c'est... Nej, okay. Hvor kender hinanden fra? Vi kender hinanden fra vores familie faktisk. Jeg kendte Thor helt fra da vi blev født næsten. Men der var jo bare ikke venner, det kan jeg ikke huske. Men vi begyndte faktisk rigtigt at være sammen sådan i 4. klasse, hvor vi var oppe i vores sommerhus sammen med familien, hvor vi sang Nick & Jay sammen og sådan noget. Ja. Det var faktisk det, vi helt startede med at synge. Mm. Hvor vi fik en 20 af onkel Erik. Ja, for at synge for hele familien. Synge Nick & Jay. Ja, så er vores familie, det er familie gennem generationer. Hans morfar venner med min morfar og så videre. Og så, de har bygget et sommerhus sammen og sådan noget, skide gode venner. Det er faktisk meget pussy, at vi stillede op sammen og sådan noget. Ja, vi så ender her. Ja. Hey City Boys, du synger så godt, og hvad er det sjoveste ved at være X-Factor? Og har jeg fået nogle bedste venner i X-Factor? Held og lykke på fredag. Knus. Det bedste ved at være X-Factor, ja, det er jo det hele. Det er jo bare oplevelsen i sig selv. Mm. Og så om vi har fået nogle venner. Altså, vi er blevet venner med dem alle sammen. Ja. Hvis I taler om deltagerne, der er vi jo venner med dem alle sammen. Mm. Vi har fået en del venskaber, så det er altid hårdt at sige farvel til dem, som røver ud. Ja. Fordi at vi nemlig får knyttet de her bånd til dem alle sammen. Men I skal tænke på, at man er jo sammen hver dag, helt fra om morgenen til om aftenen. Og så laver man bare alt muligt. Lidt ligesom at gå i klasse. Ja. Bare være sammen, man omgås dem hele tiden. Og det er ikke engang som at gå i klasse, det er mere, man er sammen konstant. Det er... Og omgås kun med hinanden, så man kender hinanden ud og ind, og man lærer bare hinanden at kende på en uge eller sådan noget. Så der det er lidt sørgeligt, når nogen der rører ud, men... Ja. Men sådan er game. Life's going. Hvorfor kalder I Thor for Life? Anton, det må du... Ja, det er fordi, han er altid blevet kaldt for Thor Life. Og jeg aner ikke, hvorfor han blev kaldt for Thor Life. Det var hans mor. Det var sådan, hej Thor Life. Hej Thor Life. Og så blev det så til Lifester, og så blev det til Life. Så der kalder han bare for Life. Og hvorfor det giver mening, det ved jeg ikke. Det lyder bare grineren. Han er bare sådan rigtig live. Ja. Og hvis han laver sådan en tartet ting, så er han bare sådan en live. Det var en live. Det var en live, det der. Ja. Så. Og live, han rører også tit ved mit øre. Ja. Det er en ægte live. Prøv at kigge. Det er en ægte live, fordi jeg krølle øret sådan der. Ja. Jeg tror, han har sådan en ørefetish. Det kan godt være, Anton kan lide det nu, men han plejer ikke kunne lide det. Nå. Hej, er Thomas Blachman egentlig sød? Han er så sød. Han er så sød. Mega kærlig. Jeg tror, han er sådan rigtig Blachman ond. Men han er bare sådan... Masse fordomme om ham, men... Men han er så blød en fyr. Ja. Han er tydeligt godt kunne fælde en tårer, når han ser solnedgang. Nå. Hvad er livret? Ja. Min livret. Jeg kan i hvert fald sige, at min livret, det er i hvert fald, jeg tror, vi er ude noget bøf med bernæs. Altså, Grill Royale. Det er også en god klassisk burger. Den er også dejlig. Så kan jeg godt lide... så er det hele tiden bare frikadeller. Flæskesteg. Der var den. Flæskesteg, det er min livret. Brun sovs. Ja. Det er altså en klassisk. Sådan. Julemad i det hele taget. Oui. Og så er, så er der også rigtig mange, der spørger, om vi kommer til Jylland. Fordi det er så ærgerligt. Alle jer fans fra Jylland, som ikke får set os, fordi I kan simpelthen ikke tage her eller vejen herover. Til alle meet and greet, vi vil sikkert have mødt jer. Men... Og tro mig, det ville synes var mega fedt. Men vi ved ikke, om vi kommer til Jylland nu. Det håber vi på. Og vi vil rigtig gerne til Jylland. Det er bare noget, vi krydser fingre på, vi kan. Så. Præcis. Ja. Så vi ses måske i Aalborg eller Aarhus. Eller sådan noget. Ja. Står der her. Kan I lide at gå i skole? Ja. Ja, vi kan godt lide at gå i skole. Vores skole er faktisk den mest stilede skole. Mm. De har de mest grinerne lærere og fedeste sådan... Ja. Klassekammerater. Fede elever og fede lærer igen, og bare i det hele tiden fed skole. Ja, det er bare for, for nice. Hvordan er det, eller hvordan var det at stå på scenen første gang? Til første liveshow, der var man nervøs, men nu er man begyndt at vende sig til det, hvis man kan sige på den måde. Men da man stod bag den der
den altså, der dør, til Five Chat Channel, der fornemmede vi allerede, ja, det, hvordan det var. Men nu var det jo mere sådan der. Nu er det professionelt live. Professionelt og live og det hele, så det var, men vi fik den her følelse lige inden vi gik ind på scenen. Fuck, jeg tænkte bare sådan. Der kom sommerfuglen, den store sommerfugl. Ja, det fordi, kæmpe sommerfugl. Det var ikke rigtig gået op for os. Men jeg vil sige, vi bliver ikke nervøse. Vi bliver sådan, vi får kun sommerfugl i maven. Og spændte. Kilder helt ud i kroppen. Det er sådan den følelse, man får, når man skal gå. Og så live, der er en her. Hvad er det pinligste, du har gjort? Der er mange ting. Det var vel, da jeg snublede op på Originals Café. Da jeg snublede over en hel flok piger. Og det klip har jeg faktisk filmet. Det kan, det kan I se inde på vores... Jeg tror måske, nogen af jer har set det. Jeg lavede simpelthen snubleren. Og det var lidt af en live, som Anton også lige sagde før. Det er sådan med min live. Det er en klassisk live, fordi det er sket rimelig mange gange før, hvor jeg bare snublede. Ja, det må man nok sige. Hvor altså folkene på restauranten, de er, eller caféen, de har bare fået et kæmpe chok. Nej, der får jeg faktisk også noget af det, han har lavet. Det er, når han går, når han nogle gange går og synger til piger på strået. Det er fandme også akavet. Ja. Og jeg står bare sådan med venner, sådan, hvad fanden laver du live for? Han laver bare sådan en rigtig live, for at lave sådan noget med. Ja. Og hvad er det pinligste, du har gjort egentlig? Det pinligste, jeg har gjort? Ikke bare sådan... Jeg tror bare, det er sådan at sige nogle akavede ting. Jeg ikke lige huske, hvad fanden det pinligste, jeg har gjort. Jeg kan ikke lige komme ben lige nu. Altså, jeg har tisset bukserne, men jeg kan huske, hvornår. Det er sådan noget, så det er jo pinligt sådan noget, ikke? Men altså... Men ellers er det bare sådan, hvis man kommer ind i sådan nogle akavede samtaler, om man ikke ved, hvad man skal sige sådan noget, det synes jeg er mega pinligt. Ja. Hvad er største drøm inden for musikken? Det står på Vigge. Ja. Vores drøm, det er at spille på Store Vigge. Ja. Og så bare lave det. Det er min drøm. City. Bust. Wonder Brother Killer, han har puttet med The Voice, og så bassen pummer bare. Det kunne være så fedt. Ja, det er det drømmen. Ja. Og så ellers indspil. Bare lave et eller andet fedt track, som alle kan lide. Præcis. Hvornår kommer I til Odense eller Nyborg? Og igen, det ved vi ikke, desværre. Vi håber... Der er stor chance for det, men vi er ikke 100% sikre. Så skal vi ned til Gogan, sammen med Tannas. Ja, så kommer Tannas og besøger os. Det bliver hyggeligt. Med Gogan og sådan noget. Nej, Gogan. Gå en lille Gogan-tiv. Hvad er jeres største drøm? Altså min største drøm, det er nok bare at få den bedste uddannelse og bare leve et godt liv. Jeg vil sige, det er min største drøm. Og bare det er at finde få succes. Drømmen, det er at finde konen. Ja, og så finde noget kærlighed, ikke? Ja, sådan opfostre en familie. Ja, præcis. Forbunden. Der var den. Forbunden. Ja. Hey, vil I ikke synge noget? Vi synger noget? Okay, det er det også. Bliver det en Inno Sunshine i elevatoren, eller bliver det en... Nej, Inno Sunshine, den er lidt død. Det er sådan. Baby. Okay. Det bliver meget kort, men det er sådan, vi plejer. Jeg plejer bare at gå på. Jeg plejer bare at synge meget sådan med Anton. Det er bare sådan... Det er sådan klassisk, hvis der lige kommer en eller anden ud med en kaffe eller sådan noget. Ja. Så plejer jeg altid at sige... Baby! Something on my mind, you're lying crazy. Yeah, your pussy gone change. In that a shame, girl, not a shame. Det er en klassisk sang. Det er en klassisk sang. Og det er bare lige de fire linjer der, og så... De fire linjer, vi gav ikke noget til. Så har man altså... Så den hjemme. Så kender man City Boys sang. Så er det altså Boys sang. Kunne I tænke jer at vælge en... Spiller I fodbold? Ja. Jeg spiller rigtig meget fodbold. Og hvis ikke det skulle være musikken, så skulle det være fodbold. Jeg er kæmpe fan af FCK. Og jeg spiller selv i Jægersborg. Det er fordi, han er så heller, mand. Og Anton, du jeg er bare kæmpe boldmongol. Jeg er boldmongol. Kæmpe boldmongol. Men det er jo fint nok. Fordi det er jo ikke alle, der kan være gode til sport. Men jeg elsker fodbold. Så det tror jeg ikke, du gør. Nej. Jeg har ikke nogen motorik inden for nogen bolde overhovedet. Så. Han snubler bare i bolden, og snart der kommer en bold ind til ham. Ja. Så der er ikke så meget der. Hvad er yndlingsfarve? Jeg ved det ikke. Altså, jeg ved, det er måske lidt træls at nævne sort og hvid, men det er sådan det, jeg elsker her på tiden. Ellers plejer det at være grøn og blå, tror jeg. Altså, jeg kan meget godt lide mørkeblå. Mørkeblå, det er min farve. Altså, det skal være meget sådan meget mørkt, tæt på sort. Men mørkeblå, det må nok være min farve. Hvem fandt på navnet City Boys? Jamen det var faktisk, da vi stod i køen til auditioning, der var det sådan... Vi havde ikke noget navn. Okay, fordi der var det sådan lidt X-faktoren, ja. Og så
I starten var det sådan noget, vi skulle sådan en rigtig X-Factor navn. Street Guys. Ja, sådan en rigtig, rigtig, sådan noget, ja. Sådan en rigtig boyband, sådan noget, ja. Street Guys. Hvad kan man finde på? Sådan noget gutterne eller et eller andet, fuldstændig Backstreet Boys. Og skal huske, at der, vi sagde altid boys med i, ja. Fordi det lyder federe end boys, så det var altid boys. Og så blev det så sådan noget, hvor der var vi, fordi København, vi var super ude i byen på den tidspunkt, hvor vi bare sådan gøjlede lidt rundt og sådan. Ja, så var det bare til City Boys, mand. Ja. Og det var bare en sensation, mand. Ja, så vi har bestemt lige fortrudt navnet City Boys. Okay. Nå, kan jeg lige gå herned igen? I det bedste ser jeg kun X-Factor på grund af jer. Kys til jer. Hvordan har I det med, at der er så mange, der stalker jer? Det er faktisk meget fedt. Jeg vil ikke sige, det er fedt, men det er rigtig sjovt, fordi nogle gange så finder de bare nogle billeder, som man ikke engang selv har set. Altså ja. Sådan, hvor fanden har de fået det billede fra? Så er det sådan noget, hvor de har skrevet til min mormors kusines barnebarn, et eller andet. Yeah. Helt crazy, for at finde et eller andet mærkeligt billede af mig. Så de nogle gange bliver også bare positivt overrasket over at se nogle af de der gamle billeder, men helt noget glemt. Der er også nogle gange, hvor der er nogen, der er troppet op foran vores hus, og der må man selvfølgelig bare gå ud og give dem et grab. Det var også, der er nogen, der tog ikke engang fra Brøndby Øster og hen til mig for at sige hej til mig. Det var, prøv at tænke på, at jeg ikke var hjemme. Det var fandme noget. Ja. Hvem er jeg mest klemsom? Thor. Det kommer an på, hvad det er, hvis det er sådan noget, hvis man skal huske tider og sådan noget, hvornår man skal hvad, og så er det mig. Men hvis det er sådan noget facts, sådan noget Anton husk lige, at en krokodille ikke har nogen ører, ikke? Det er sådan... husk, at en krokodille ikke har nogen ører. Det vil være sådan det samme, det er sådan noget, det er dårligt til at huske, sådan facts. Men tider, der er Anton god, han er god med det der med tal. Det er som om, at hvis vi for eksempel skal mødes, hvis vi snakkede for en uge siden, den dag, der mødes vi 10:40, så er det bare som om den er siddet ind i en sådan. Ja. Så. Jeg går meget op i sådan noget. Ja. Hvis man kommer til tiden, så bliver jeg, rigtig sur. Især på live, jeg ender med, jeg har set mig skille ham ud nogle gange. Han har været efter mig. Anton, snakker du tysk? Nej, det gør jeg ikke. Der er mange, der siger, at jeg ligner en tysk dreng, men det gør jeg ikke. En tysk knægt. Jeg taler dansk. City Boys har Snapchat. Nej, men vi har sådan en X-Factor Snapchat, hvor vi lægger noget ud nogle gange. Den hedder X-Factor. Gå ind og følg den. Det er X-Factor hvad? Det er, hvor de så lægger stories op på selve dagen, hvor vi skal optræde og bare i ugens løb. Gå ind og følg den. Hvis du kunne møde en kendt person, død eller levende, hvem skulle det så være? Altså, en dødende, der for mig havde det nok været... eller en, der er død, så skulle det være Michael Jackson, fordi han har været et af mine forbilleder, lige siden jeg var helt lille. Hvis det skulle være nu, så ved jeg ikke rigtigt. Drake? Jeg tror, jeg har ikke så mange. Jeg har ikke nogen idoler, som er den døde på den måde, men så tror jeg, det skulle være sådan noget, min farmor eller sådan noget. Ja, der er min Michael Jackson, eller det kunne faktisk godt have været min oldefar, som var en brav mand, modstand. Med gar? Folk. Ja, jeg tror sådan, røg cigar sikkert. Han ville selvfølgelig også have mødt lidt mere, end jeg desværre ikke gjorde. Begynder at græde, hvis I ryger ud. Det gør vi. Har I nogle søskende? Ja. Jeg har tre søskende. Tre små, eller ikke små. Jeg har min lille søster Asta på 12 år. Så har jeg min lille søster Alma på, hun fylder snart 8. Hun er fyldt 8. Og så har jeg min lille... nye baby, som blev født i januar. Og jeg har... Så der er råb og skrig derhjemme. Ja, og jeg har småsøskende, tvillinger, en lillebror og en lillesøster. Og de er 11. Og de er mega irriterende, men jeg elsker dem. Så vi har det hyggeligt derhjemme. Hvad går I til i fritiden? Jeg gik engang til volleyball i 2 år, men... Jeg går til fodbold. Og så ellers så... Gøller vi bare lidt og hygger os. Ja. Det er det, vi laver i fritiden. Hvad så, Leif? Får du gode karakterer? Jamen, jeg får fine karakterer. Der er nogle flag, hvor jeg er bedre end andre. Jeg er nok bedre til det sproglige, hvor at matematik og fysikkemi er de fag, hvor jeg er lidt dårligere. Ja. Og så dansk, engelsk og tysk og fransk. Fransk selvfølgelig, hvor det så er bedre. Så det svinger meget. Man er god til en og... dårligere til det. Jeg vil faktisk også sige, det er mig. Jeg er ikke så god til matematik og fysik og kemi. Der
god til at huske tal, men... god til at huske tal, men... nej, det... men jeg er rigtig god til sådan noget med, når man skal fremlægge og tale og... god, det er mundtlig. Og analysere og mundtlig, præcis, ikke? Ja. Nej, sådan, der kommer et spørgsmål, jeg er rigtig glad for. Thor, okay. Hvem er din yndlingsspiller for FCK? Lo. Det er... Thomas Delaney. Skal vi lige... Du, C! Du, K! Du, F! Du, C! Du, K! Lo! Ja, Thomas Delaney. Lo! Ja, ja, godt. Ej, du... fuck, jeg hele tiden troede, webcamet var der. Og nu fucker jeg op. Okay, vil du stadig fortsætte med Pillerkids? Ja. Jeg elsker Pillerkids. Det er det fedeste. Det var rigtig fed sag. Det var, ja. Genial sag. Ja, det er noget fedeste, nogen sådan lavet. Og nu må vi håbe på, at der kommer noget nyt. Gå ind og se Anton, den var helt lille. Ung ja. Skuespiller. Så sød. Ung skuespiller. Ung spiller. Har jeg nogensinde haft en dårlig, hård dag? Ja, det har jeg. Det har jeg så. Anton, han har meget sådan, hvordan? Tyndt hår, er det det, du har? Jeg har rigtig tyndt hår, så når jeg skal sætte mit hår, så skal jeg bruge sådan et klattejern, for jeg kan sætte det, fordi det skal blive varmt, for jeg kan sådan sætte det ordentligt, så det ser fedt ud. Og så skal jeg bare vokse i bagefter, fordi... Ja. Og med mig, der er nogle gange, hvor det hænger sådan her. Og så er der nogle gange, hvor det bare er tilbage, og jeg kan bedst lide bare, jeg bruger ikke voks til dagligdag, så det hænger bare sådan lidt, så... Det hænger bare sådan lidt live, faktisk. Ja, nå. Sådan lidt lejster. Hvad skal I lave weekenden, drenge? Rygterne siger, at vi skal sove rigtig meget. Gangen, mand. Jeg er så træt. Eller, ja. Jeg er bare træt i ugen, fordi man laver noget konstant. Så man ene sted, så er man i vognen, og så man andet sted, og vognen flyver bare rundt. Ej, vi skal bare ud og hygge os. Mm. Det kan være, at vi ser nogle af jer, der... Altså bare hjem og sove efter, jeg har lavet live show. Præcis. Yndlings-Disney-film. Åh, jeg elsker Disney. Jeg elsker også Disney. Åh, jeg ved det ikke. Der er så mange forskellige. Oh. Jeg tror, det er... Jeg ved... Oh. Pirates of Caribbean er min. Jeg synes simpelthen, det er sådan en genial film. Er det Disney? Ja. Det er Disney. Men hvis det er tegnefilm, så kan jeg rigtig godt lide Bambi. Og Pinocchio. Og Junglebogen. Jeg tror, hvis det er... Og Løvernes Konge. Nej, Løvernes Konge. Der var den. Løvernes Konge. Jeg tror, min det er... Eller Peter Plus. Jeg vil rigtig gerne svare på den her. Der er så mange gode. Jeg tabte min banan. Peter Pan! Peter Pan! Nej, okay. Så kan jeg kan Robin Hood. Robin Hood, jeg skulle lige sige. Det er ikke Disney. Er det ikke? Det er Disney. Det siger Tommy Røvlort, da. Det er Robin Hood, det er Disney. Det er min... Hvad skal bruge af mig? Og så er der Kali Real Madrid. Nej, desværre. Jeg er bare Barcelona-fan. Desværre. Jeg er på den anden side. Dans lige for os. Okay, Thor danser. Kom nu, Michael. Jeg er Michael Jackson. Kan I se ham? Kan I se ham? Nej, det kan jeg vel ikke. Okay, prøv at lade valg. Er I klar? Jeg laver bare et move, så sætter vi os igen. Okay. Der var Michael Jackson danser. Sådan. High life. Nå. Den sidder godt igen. Fedt. Yndlingsmusikgenre. Det er jo det der. Blanding af hiphop, R&B. Og så lidt pop electric, også. 80'er pop kan jeg rigtig godt lide. Det er for fedt. Hør noget af det gamle også. Og gammel rap og sådan noget. Jeg er ikke så meget til klassisk og sådan noget. Nej. Men koncertsalen i dag var rigtig fed. Ja, vi var inde i koncertsalen i dag. Ja. Og hører klassisk musik. Det er jeres symfoniorkester. Så vi fik special billetter til. Og det simpelthen var så dejligt. Vi var bare derinde, og vi lå bare sådan her. Det var givet Corin herude med. Ja. Nå. Så er der en, der skriver Twerk It Like Miley. Nå, det er de der sange. Vi skulle finde en sang, vi skulle synge. Så her, der kommer nogle sange her. Sing Under the Palm Trees. Skal jeg synge den? Eller sing noget Justin? Rihanna 45 Seconds. Jeg kan den desværre ikke. Billie Jean. Billie Jean, not my lover. Jeg kan den ikke. She's just a girl. Okay, så er vi Under the Palm Trees. There is no reason to keep looking. Got just what I wanted. Tell her, make you feel. Det kan du heller ikke. Det er ikke for sjovt, at du er alene.
det kan alle mennesker se. Du har en drøm om at forsvinde, men det er der ingen, der vil lægge mærke til. For du er min Marits prinsesse med fjerne blik. Og jeg ved, du er meget mere end det. For du er min Marits prinsesse med, er det fedt. Og du vil ind og ud af aftaler, men hvor vil... Og solo! Jeg vil ikke se dig, der bliver... Vil være de for mig. Vil være de for mig. Vil være de for mig. Nå. Jeg elsker Sunshine-nummeret. No. Ain't no sunshine when she's gone. Mm-hmm. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too alone. Anytime she goes away. Damn. Vælger jeg selv de sange, jeg synger? Ja, det har vi også nævnt. Der har kun været én gang. Hvor Thomas? Hvor? Det var Mania. Nej, der var vi faktisk fælles om det. Men alle de andre sange, det er sådan nogle, hvor vi har sagt, hey Thomas, du skal høre det her nummer, og så synes vi bare, det var mega fedt. For vi har faktisk, hvordan kan man sige, vi har lidt samme musiksmag som Thomsen, ikke? Ja, eller... Vores var han jo jazz, ikke? Men han kan godt lide det, som han kender ikke rigtig musikken, men når han hører det, så bliver han bare glad. Så får han blaksmilet fra. Det er så blaksmilet, det sådan. Ja. Yes. Har I kæledyr? P.S. synger mega godt ud. Jeg tror, I alt, jeg har haft 10-15 hunde i hele mit liv. Det er ekstremt. Ja, det er ekstremt. Så, og lige nu, der har jeg en golden retriever hos min far, for mine forældre er skilt. Og hos min mor har jeg en skaldet chihuahua. Og jeg har egentlig kun haft et par hamster, som vi kalder hamurerne. Men de larmer så... Hvad hamurerne. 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 Okay. Og det følte noget, så smidt ud, fordi de larmer så meget. Nå. Så desværre. Hvad skal I efter folkeskole? Jeg har lige fået svar for den 10. jeg skal på. Og jeg skal i 10. Og jeg har søgt ind på gymnasium, men Sankt Annæ Gymnasium, men det får man først at vide til juni, om man er røget ind på. Så indtil videre, så skal jeg faktisk ikke være nogen ting. Nej. Men der har jeg søgt. Intet? Ingenting. Han skal til Los Angeles. Syng en Snoop Doggy Dogg sang. Snoop Dogg, Snoop Dogg. It's the motherfucking beat of OG Snoop Dogg. Okay, jeg kan ikke rappe den. Så har han også lavet den her. Dun. Han er muligt gode. Vi elsker Snoop Doggy Dogg. Hvad størrelse bruger I sko? Jeg bruger 43-44. En klassisk størrelse. 57. Nej, 45, tror jeg. 45. Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg bruger. 44. 42 måske. Nej, 43. Hvad er så yndling Scarlett? Det er Wendy, som jeg har sagt. Og der kommer snart en ny single fra dem, jo. Men det er Caramel, hvis jeg skal være ærlig. Men selvfølgelig, jeg elsker alt hans musik. Men Caramel, gå ind og hør den. Men er I singler? Ja. Nej, jeg har min mor. Hvad drømmer jeg om at synge i X-Factor? Det var så fedt at trykke et eller andet ud. Jeg kan virkelig godt at rappe i X-Factor. Oh, ja. Hvis vi rører til finalen, så skal vi spille en sang med Eli. Det bliver så fedt. Ja. Det er i hvert fald en af vores yndlingssange, vi gerne ville have sunget i X-Factor på det tidspunkt. Så det skal vi måske trykke af, ja. Hvis vi rører så langt. Men ellers kunne jeg godt finde på at synge sådan noget. Jeg kan virkelig godt at synge. Altså rap Drake. Sådan rigtig sådan noget All of Me. Drake. Hvad er det nu, der hedder? All of... Nej, All Me med Drake. All Me. Stay med Big Sean. That's All Me. I touched down in 86. No, it wasn't made by that. Eller Hella Hose. Hvem er mest klodset? Den får du prisen for, Leif. Den får du prisen for. Det er dig. Kom helt an på, hvordan det er. Du bliver så indrømme det. Nu må du stoppe. Det kommer helt an på, hvordan det er, fordi når det er med en bold, så danser. Ja, okay. Når det er bare i det hele taget, så er det dig. Ja, det er klods med jord. Godt. Det er klods med jord. Yes. Jeg må give mig. Hvad er så... der har vi svaret på. Hvad for taks, jeg skal på fredag? Det må jeg ikke vide. Ynglings James Bond. Men det er Skyfall, uden tvivl.
Skyfall er god, men jeg mister den. Jeg har glemt navnene på dem. Rigtig, rigtig, rigtig mange fede. Jeg kan godt lide de gamle. De er virkelig fede. Jeg synes bare, Skyfall, det var perfekt. Og den er Adele sang. Jeg synes, det er helt var fedt. Helt fedt. Hunger Games vs. The Maze Runner. Hunger Games. Hunger Games. Jeg har ikke set Maze Runner. Men Hunger Games, jeg synes, det er en mega fed film. Så der skal virkelig meget til, for at det skal være Maze Runner. Thor, kan du spille instrumenter? Jeg kan spille lidt bongotrum. Du er også fybe. Jeg kan også fybe. Ja, jeg er sygt god til at fybe. Det er... Det er, hvis man ikke kan spille nogen instrumenter. Så fyber man bare. Ja, så står man bare for sig selv. Så fyber man bare. Nå. Anton, hvordan var det med Pendlerkids? Jamen, det er en af de... Det er jo... Det er, hvad jeg faktisk sige. Det er den største oplevelse, jeg har haft. Det var... Det var... Det var for sindssygt. Det var ligesom et holdet herude for X-Factor og sådan noget. Og jeg ser dem stadig, nu er det været 3 år siden, at vi lavede første sæson og sådan noget. Og jeg ser dem stadig, det er så vildt. Fremragende serie. Fuldstændig fantastisk, altså. Høj er I? Høj er jeg? Tror, jeg er 1,85 eller sådan noget. 1,87. 1,87. Er du højere med? klar på en Scarlett fest snart. Scarlett fest? Kolon V. Kolon V. Kæmpe kolon, mand. Kæmpe kolon. Jamen, hvis det er kolon V, så er det jo ironi, så det er faktisk at sige, at vi ikke er klar til en Scarlett fest. Ja. Men det er vi. Vi er klar til en Scarlett fest. Syng noget, Wiz Khalifa. Hey, man. Hey, you. It's man. The champagne pouring. Big. Join black rolling. And yellow, black and big. Yellow, black and yellow, black and yellow. Bombay sipping. Jeg kan ikke. Hvorfor kan vi ikke nogen sange? Lav noget fedt beatbox. Kolon Vivo. Okay, lang. Du rapper. Du freestyler. Vi står her med det her ultra, det er så fucking fedt. Undskyld, jeg banner, sådan er jeg født. Og prøv at høre her, Anton, du skal lære, at når man er på tv, skal man ikke bande. Men prøv at høre her, det er så fedt. Og virkelig, snart så får du en køl pande. Woo! Ja, mit hjerte smelter, når jeg synger. You're the sunshine of my life. Ooh, baby. Yeah, baby. Hvad sker der mere efter X-Factor? Hvad der sker mere efter X-Factor? Det ved vi ikke. Det har vi ikke lagt nogen plan. Vi skal i hvert fald ud og... Der er i hvert fald mange, der har spurgt, om vi vil ud og spille nogle steder, og det vil vi selvfølgelig gerne, så vi... Der skal i hvert fald ud og spille nogle steder indtil videre. Boys. Det synes jeg, det vi ved. Ja. Det kommer helt an på, om der er nogen, der vil lave noget musik med os på efter. Det ved vi ikke endnu. Syng Copenhagen Girls på næste fredag. Det er en af de 4 valgmuligheder. Så det går altså, jeg synes... I starten ville jeg gerne spille lækker. Men så ville jeg sådan... Ej, det var rap, ikke? Men det var mega nice. Men så ville jeg sådan Copenhagen Girls versus Kongens Have. Han vil gerne synge Kongens Have, jeg vil gerne synge Copenhagen Girls. Ja, det står mellem Top Gun eller Christoffer, ikke? Ja. Og der er faktisk lidt beef med dem. Så. Spiller I PlayStation? Yes. Nej, ikke så meget på tiden. Jeg bruger den til at servere i planen. Ja, jeg spillede rigtig meget bedst en gang, men ikke så meget mere. Syng noget Rasmus Sebak. Hvem er mest pat? Pat, mand. Pat, altså, han er faktisk mere pat, vil jeg sige. Anton er også rimelig pat i mange forskellige situationer. Men du er sådan bedst, altså, du er bedst til at sige pat, derfor er du mere pat. Ja, pat, mand. Det er fordi Anton siger, pat, mand. Pat, mand. Du er man. Så korrekt, mand. Nå. Det er fordi Anton er lavet lidt grin med alt det der. Ja. Sådan. Det er fordi, det er så heller, mand. Det er så selunden. VS bedste sureblik. Hey, snuske. Nej. Okay. Skal I på sommerferie i år? Ja. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Jeg skal først efter sommerferien, tror jeg. Jeg skal 2 uger til Mallorca og slikke lidt sol. Det er mange, jeg er lidt snibbold lige nu. Det er så snowy, mand. Sådan er det at være i Danmark. Og så ellers, så ved jeg ikke. Jeg skal bare være hjemme og hygge mig lidt. Og man må tage X-Factor igen til 2016. Vi stiller top audition X-Factor 2016. Sådan. Så pænt, mand. Og så er det... This the original. Så er det Boys City i stedet. Ja, så er vi Boys City. Skal vi ikke gøre det med? Det var mega sjovt. Ej, for så. Har I Candy's Crush? Ja.
Jeg har et. Eva Harlow. Eva Farlow Harlow. Ja, mit er nok også Eva Harlow. Ja. Det er Ando. På at deltage i et reality-program. Nej, det kunne jeg godt nok ikke. X-Factor er faktisk lidt et reality-program. Det er det, mange der mener. Ja, det er et game reality-program. Men altså, vi ser det ikke som et reality-program. Vi ser det bare mere som en musikkonkurrence. Ja. Men nej, jeg tror, det er... Er det nogen, du vil stille op til Paradise næste år? Paradise Hotel? Nej, det ser vi sgu ikke. Desværre. Dyrker I sport? Ja, han gør. Ja, jeg er meget sporty. Jeg har ikke så mange muskler. Hvad laver du med den flaske, Anton? Jeg må lægge den fra mig. Ej, Anton, nu står du. Nu står vi. Er I en mini-blackman? Kom så, snak. Sådan, det er absurd jo, altså. Det er jo kærlighed, svar mindre røg, hvis det er selv i en samklangsafroni, som ellers selv om skrøbelivet helt ud i fingersmisterne. Det er jo sådan, at Danmark har forhandlet, og det er fuldstændig ungdomsparlemærker, det lader du jer en skæv samtid, hvor fanden, altså. Det er fuldstændig absurd, at du er videre, smuk, fint, lang, fine, topakustiske noter, men du er videre. Ja. Ja. Så det er jo fantastisk sådan noget, altså kusse noget, det er jo... Okay, vi stopper med inden, han ja. Går helt gang. Nej, jeg skal lige se her. Vi ikke lave køldansen. Der var den. Okay, det er fandme i orden. Men så skal vi også have noget kølmusik på. Ja. Okay, så skal vi have noget kølmusik. Jeg finder, at vi har noget Spotify her. Køldansen, det er jo dansk søn. Ja, det over Mal. Og ja, dobbeltkøl. Bare for en eller anden, vi laver bare du. Okay, så tager vi Get Hype, okay? Det er den. Eller nej, det bliver Tsunami. Nej, den tager vi lang tid. Okay, Tsunami. Husk, som køledansen, det er lidt ligesom en berettermodel. Starter stille og roligt. Det var enkelt. Se, der. Der er allerede halv lounge. Lounge. Lidt højere op. Nu kommer højere, ikke? Ja, shit. Ja. Hånd på brystet altid inden. Dobbelt køl! Dobbelt køl dansen. Det var altså simpelthen køldansen. Sådan. Den er rigtig god til fester. Pigerne er vilde med den. Sådan er det bare at lave køldans. Nu ringer min mobil kraftedme. Ej. Ikke noget kraftedme. Jeg ønsker Antons ord. Anton, har du sunget med Scarlett? Fortæl. Nå ja, det var, vi var til koncert en gang. Det var vi alle sammen blandt boys. Det var sådan en kommunefest, hvor fordi Gentofte havde vundet sådan en pris, hvor var den bedste ungdoms eller ja. Ikke. Og så kom de og spillede, og så fordi Scarletts lillebror, han går i min klasse, så var det sådan lidt sjovt, så tog jeg med, hvor alle vennerne ja. Stod foran, og så fordi det var sådan et kedeligt publikum. Så var bare med publikum og tog tøjet af. Og vi kastede tøjet op på scenen. Ja, og så Anton havde kastet sin jakke op. Ja. Så Scarlett tager Antons jakke på. Så tænkte vi, Anton du går op og tager hans jakke på. Ja, og så jeg hans jakke på. Og så fordi... Så gik Anton op. Ja, og så sang Anton. Og så sang vi det allersidste Under the Palm Trees. Det var rigtig sjovt. Det var stort. Så stort. Og vi ville ønske, at vi kunne ind og se dem i Vega, men det kan vi desværre ikke. Vi måske i finalen. Vi skal i hvert fald synge deroppe. Anton, må jeg ikke få din flaske, når du er færdig? Jo. Det må du da gerne. Hvad er din adresse? Vil I komme til Søborg? Jo, vi kommer da lige til Søborg, bare lige for at give en flaske. Ja. Er I bedste venner? Det er der ikke mange, der spørger om. Ja. Og mig og Thor, jeg vil ikke sige, vi er ikke bedste venner. Jeg har en anden bedste ven, der hedder Lauke. Mm. Og jeg har City Maren. Ja. Men vi er altså... Vi er jo på kasten, ikke? Ja. Vi er rigtigt. Jeg har min... Lauke har altid været min bedste ven. Ja. Så... Og du ved, vi har en drengegruppe, som hedder Nørre Boys. Skud ud til dem. Nørre Boys. Hvor... Altså, alle de der boys er med. Vi er alle sammen rigtig gode venner. Altså, jeg... Så, der er svært mange af de, vi der, er. Det er svært. 6-7 eller sådan noget. Og jeg er lige så gode venner med dem, som jeg næsten er med, som jeg vil, ja, tro. Så det er svært at udpege en, som jeg er bedre venner. Men altså, hvis jeg skulle vælge en lige nu, så er det... City Man. Har man nok også set. Skud ud til City Man. Og så City Prot, som han gerne vil være. Skud til City Shit. Vi kalder ham for City Lord. Han ville rigtig gerne være City Producer, men han fik lov til at være City Lord. Kaylee Kid. Kid. Jo, jeg synes, han er for stilet. Jeg elsker Kid. Han er mega nice. Jeg kan rigtig godt lide nogle af hans nye sange.
Jeg synes, det der ikke lavede penge og sådan noget, det var... Jeg synes, det er så stilet. Jeg kan meget godt lide hans nye. Han, det var og så gør jeg det hans personlighed. Han er mega grineren. Ja. Han er en fed person. Ja. Og også, hvad han kommer med pels og sådan noget. Er Emilie Esther sød? Ja, vi elsker lille Mille. Lille Mille. Utrolig sød og utrolig ydmyg. Ligesom vi er. Altså, ydmyg. Vil I ikke lave live chat mere? Det kan vi da godt se på. Spørg Ultra. Spørg Ultra, mand. Husk yd. Altid yd. Ja. Hvem er mest morgensur? Det er mig. Ja, det er den. Ja, det er. Du ved, sådan er livet bare. Ja. Thor, han er altid. Han er altid. Han er større. Jeg kan ikke sove længe. Nej, så. Det kan du ikke. Så du er bare frisk og altid glad. Og... Mm. Thor, rør Antons øre. Ja, tak. Når nu er du bliver så sødt. Nu skal vi kan lige vise form, hvordan det var. Men det var ikke for jeg prøver altid at gøre det på Thor, og så har han sådan noget hår, sådan noget. Man kan ikke rigtig få fat i det. Og mit dipper sidder bare helt frit, fordi jeg er helt skaldet, næsten. Nå jo, og der er en masse folk derude, der har skrevet til mig, at jeg skal lade være med at klippe mine hår. Jeg ved ikke, hvor jeg har fået det fra. Anton vil gerne have det. Men I bliver alle sammen ved med at sige, at I skal gøre det så. Fordi du er så heldig, mand. Hvem skal jeg stole på? Anton eller jeg? Nej. Ja. Jeg bliver skaldet. Hvem vil I være, da I var små? Hvad vil vi så være? Jeg kan huske, jeg altid ville være skuespiller. Det er altid sådan... Jeg vil være Ronaldinho og Michael Jackson. eller Elvis Presley. You give me a fee. Hvad er Blackmans mest brugte ord? Fantastisk. Fantastisk. Den er fantastisk, altså. Fantastisk. Symfoni. Samklangssymfoni, altså. Hvad hører I musik, mens I laver lektier? Jeg hører faktisk musik, mens jeg laver lektier. Ja, jeg kan slet ikke koncentrere mig, hvis det er sådan noget musik med vokaler på. Fordi så kommer til at koncentrere mig om musikken. Men jeg hører sådan noget, ind på Spotify, der er sådan en playliste, hvor man kan, hvor der er sådan nogle hvad det nu hedder, instrumentale sang. For der sleep, sådan noget, sådan nogle dreaming songs, sådan noget mega langsomt, idyllisk sådan noget. Det kan jeg godt lide at høre. Ja. Twerk. Ej. Det gør vi altså ikke. Det, ej, det går okay. Ikke. Anton, er du blevet klippet? Vis det. Nej, bare hård. Vis bare hård. Du skal vise det, du blev klippet. Ja, okay. Det er fordi, det var min papfar. Han klædede mig, og han klædede mig simpelthen, og det gik helt galt. Prøv at se det der. Og så er det sådan noget, hvor det er, der er, han kom til at klippe mere her, end han havde herovre. Pøk, mand. Så, wow. Ej, det var flot. Så. Ja. Det skal nok vokse ud igen. Har du fået plukket øjenbryn? Nej. Jeg har også ved at få lidt mono, du ved. Nej. Er I morstreng? Det er jeg. Jeg snakker ikke til min mor. Han er ældre med sin morstreng. Jeg er mest farstreng. Jeg elsker min mor. Jeg elsker også min mor, men jeg er hans farstreng. Ja, hun ringer hele tiden, og så tager jeg altid. Og så får vi altid sådan en dejlig snak. De snakker konstant. Ja. Hver gang, der er sket et eller andet. Sådan noget. Jeg prøver at snakke så meget som muligt med min far, men... Og så snakker han sådan her. Det er lidt sværere. Han snakker sådan her. Hej mor. Hvad så, Mutti? Og så fedder han rigtig meget sådan noget. Ej, det er fordi, jeg sidder lige... Nu de mokker lige for penge til et rosenbrød. Ja, tak. Ej, det er sådan noget. Og så vifter sådan bare sådan... Hvad så, mor, mand? How goes? Så, ja. Nu kan jeg lige se. A eller B-menneske? Jeg er A-menneske, men... Jeg vil sige, jeg er en mellemting. Nogle gange er jeg B-menneske, nogle gange er A-menneske. Det er meget forskelligt. Ja. I har gjort kasketten populær igen. Kasketten? Hvad for en kasket? Altså, er det kasketten i det hele taget, eller? Altså, den er altid været populær, jeg synes. Yeah. Det er... Mm. Den har været siden the beginning. Og jeg sværger, hvis der er nogen, der... Altså, hvis den der bliver væk fra mig, ikke? Så ved jeg ikke, hvad jeg gør i mit liv. Ja, vi overvejede at true med, at vi kastede den ud over et højtag i dag. Så ville jeg aldrig snakke med igen. Så, ja... Kasketten betyder rigtig, rigtig meget for andre. Der er også nogle gange, hvor vi bliver uvenner, så tror han med at tage min kasket og smide den ned i... Der er sådan en sø derude. Nå ja. Så tror jeg, med at kaste ned i søen. Jeg bliver så sur. Så ville jeg aldrig nogensinde snakke til mig igen. Anton klip Thors hår, når han sover. God ven. God ven, mand. God ven til ham, der skrev. Du som karregul. Jamen, karregul, det er jo... Flot farve. Flot farve. Og jeg tror faktisk... Et minut tilbage. Tid er løbet. Men prøv at høre, hvis I har et sidste spørgsmål, så kan I stille lige nu. Og det skal være et mega... Vi svarer 100% ærligt på det. Kom med fuldstændig et eller andet mega privat, så svarer vi helt ærligt på det, hvis I kan nå det. Lukker altså om, ved ikke, 45 sekunder. Der kom det.
Hvordan var det at få at vide, at I fik 3 jaer, da I stillede op til X-Factor? Det var, jeg tror ikke, det var der før, men det kan vi da også svare på. Det var meget sjovt. Det var vildt. Det er dejligt. Det var sådan... Nå. Vi ses, folkens. Vi har ikke mere tid. Ja, det var så det hyggeligt, mand. Var det dejligt at svare på alle jeres spørgsmål. Det var så fedt. Jeg håber, I... Jeg ved ikke, hvor mange der ser med derude. Men, men til jer, der sender spørgsmålene. Tusind tak. Og vi er rigtig glade for, at vi kunne besvare jeres spørgsmål så godt som muligt. Så vi ses derude. Vi ses, mand. Ses på fredag. Tusind tak. Stem, mand. Kom ud og sig hej, mand. Hej, hej. Pæl, mand. Fuh.